Center for Animationspædagogik er en del af Animation Workshop under VIA University College. På Center for Animationspædagogik arbejder vi med animationsmediet som læringsstrategisk redskab. Under navnet Animated Learning vil vi nu udbrede de forskningsresultater og den viden, som er opbygget på Center for Animationspædagogik igennem 25 år. Vi er gået sammen med forskellige samarbejdspartnere inden for forskning, film- og spilproduktion og undervisning for at videreudvikle produktionsorienterede tilgange til læring. Ordet animare betyder bevægelse. Med Animated Learning vil vi bevæge læringen. Fokus er rettet mod den pulserende bevægelse, der foregår imellem indtryk og udtryk. Mennesket er grundlæggende skabende. Vi formgiver vores erfaringer igennem vekselvirkning imellem indtryk og udtryk. En bevægelse, vi arbejder med gennem æstetiske og kreative processer, når vi for eksempel animerer en film. Denne proces skaber rum for en indre og en ydre dialog. Indtrykkene bearbejdes til personlig viden, imens de vokser til et udtryk igennem den skabende proces. Bliver vi bevidste om den proces, er der skabt en læringsstrategi, som kan anvendes i mange sammenhænge. At være bevidst om sine strategier for læring kan motivere læring generelt og give den enkelte mod til at lade sig bevæge af indtrykkene, se mulighederne og tænke nyskabende. Skabertrangen er en kraft, som har rødder i legens inspirerende væsen. Det, som kendetegner børns egen kultur, er netop leg. Det, som driver børn og unges handlingsmønstre, er ønsket om at deltage i legen og fællesskabet. Læring er social handling. Det interaktivt kommunikerende og producerende er en naturlig del af børn og unges fællesskaber i dag. Børn og unges kommunikationsmønstre og nye læringsarenaer kalder på nye didaktiske designs og tankemønstre i uddannelsessystemet. De forskellige aktiviteter under Animated Learning taler direkte ind i den kultur og skaber grundlaget for opbyggelsen af de multimodale kompetencer, det er nødvendigt at besidde i dag. Animated Learning arbejder med udviklingen af nye didaktiske designs til brug i folkeskoler, ungdomsuddannelser og på lærer- og pædagoguddannelserne. For at skabe varige, faglige og pædagogiske forbedringer i skolen er det afgørende, at lærere, pædagoger og elever selv kommer på banen som udviklere af didaktiske designs. Derfor arbejder Animated Learning med en kombineret model for kompetenceopbygning, udvikling og forskning. Med Animated Learning samler vi viden og erfaringer i praksisfællesskaber. Vi skaber praksis sammen i bevægelsen imellem indtryk og udtryk.